Er der se. Selvfølgelig ser den, altså hvis den har nogle overfladeriser, så er den også rimelig stor chance for, at den lyder dårligt nede, Ja. altså. Ja. Ja. Vi må jo hellere... Hvor mange tre. Nej, jeg synes, jeg er dårlig det, altså. Ja, to. Du er ikke på derovre. Du er på derovre. Ja, hvad må du holde af kæft? Det er rigtigt nok, faktisk. Jeg, der. Der. Sidde og råber. Ja. Tre. Pirret! Lidt sorry. Okay. Vot, vot. Nå. Vot, vot. Jeg må se en... Nå, det er jeg. Skulle lige finde en term her. Vot, vot. Vot, seks. Jamen, når du slår, kom nu. Nej! Nu, kamera 1, kamera 1 for helvede. Kamera 1 for helvede. De terninger skal vaskes bagefter. Eller... Det er ikke godt tv, når du sætter armen ind foran kameraet. Nå, så fik vi ødelagt det. Det var dejligt. Og 3 mod Mandamerika. Yeah! Jeg kunne bare se en ting, eller hvad? Yeah.